Chris Nielsen, vi vinder 2-1 i dag mod Vendsyssel. En kamp, hvor der er masser af chancer, masser af intensitet. Kan jeg få dig til at sætte nogle ord på kampen? Ja, du har ret. Der var smæk på. Vi får den her tidlige scoring helt fantastisk. Faktisk i en periode, hvor Vendsyssel er bedst og lægger et tungt tryk på os. Ingen tvivl om lige i starten skulle vi vende os til, hvad det var for et tempo, de trods alt kom med. En fysik, primært indlægsspil. Det synes jeg, vi får lukket ned for efter deres scoring. Og kommer bedre ind i kampen derfra. Der begynder kampen sådan at sætte sig, og vi begynder at tage bedre fat i bolden og kontrollere den bedre. Så man kan vel ikke pille på vores sejr i forhold til, hvor mange skabte chancer vi trods alt gjorde. Så alt i alt en rigtig, rigtig flot præstation af drengene i dag. Jeg hørte også sige, at du er stolt af drengene bagefter. Men hvad er det for et udgangspunkt, vi rejser til Hjørring med på søndag? Nå, men det er jo bedre, end da vi startede. Nu har vi 3 point, og vi har lavet 2 mål. Vi har stadig stor tro på egne evner. Vi har scoret i samtlige kampe. Vi har haft sammen det sidste halve år. Så selvfølgelig kan vi gå op og score igen. Og det tror vi på, at vi kan. Det er ikke sikkert, at vi behøver at score. Men hvis det er, så tror vi på, at vi kan gøre det. Og det er klart, så skal Vendsyssel lave 2, så frem det er tilfældet. Men vi er glade, vi er stolte, vi er i live til kamp 2. Presset det er helt sikkert på Vendsyssel nu. Vi ved, hvad der venter. Det er klart, det er svært at forberede sig 100% på et hold, der ikke har spillet en kamp med deres nye træner, selvom vi havde en god idé om det. Så nu er der bekendt kulør, og nu skal der selvfølgelig arbejdes frem mod næste kamp. Tak skal du have, Christian, og tillykke med sejren.